Jeg føles bare meget bedre, når jeg har frisk luft ind i klassen. Fordi at hvis nu man lige får en eller anden god luft ind i sin næse, man lige trækker vejret ordentligt, så kan man godt få sådan mange gode idéer. Fordi så er det nemmere at koncentrere sig, og så lugter der ikke. De får meget mere energi, og de bliver klogere af de ting, som de får at vide af læreren. Og de tænker meget mere over det. Nå, jeg skal huske det der, når jeg kommer hjem. Og jeg skal ud i Netto og købe et eller andet. Man husker det bare, når man har frisk luft. Det vil jeg godt sige.